Hej, mit navn er Mads Bak fra Gnist. Det her det er tredje video i en serie af 5 videoer, plus en bonusvideo, der handler om at sætte fokus på styrker og gnisten i arbejdslivet hos sig selv eller hos andre igennem styrkespotting. Når man har det som fisk i vandet, så har man en motivation, der kommer indenfra. Man kan sætte fokus på den motivation, især i at dyrke de 24 karakterstyrker, kort introduceret i sidste video. På internettet er der en fantastisk mulighed, for VIA Institute on Character, der i sin tid afdækkede de 24 styrker, har også valgt at stille meget af den her viden til rådighed for verden gratis. Det betyder, at du faktisk kan gå ind på internettet, og der kan du tage en gratis styrkeprofil. Du kan gå ind på www.viame.org, og der kan du svare på ca. 140 spørgsmål, som på den vis afdækker, hvad det er for nogle af styrker, de 24 styrker, du har. Når du går ind og tager den, så kan du godt forvente, at nogle enkelte af spørgsmålene måske er en relativt amerikaniseret. Men prøv at se gennem fingre med dem, for selvom testen findes på dansk, så har man i oversættelsen følt mig sluge et par kameler i forhold til selve formuleringen. Men går du ind i testen og svarer på spørgsmålene, så vil du også opleve, at den giver noget klarhed over, hvad dine styrker måske kunne være. Men prøv, når du gør det, at lade være med at se testen som en definerende test, men som en inspirerende test. Altså ikke som en definition af, hvad dine styrker er, men som en inspiration til, hvad dine styrker kunne være. Prøv at lade resultatet ikke være sådan mejslet ind i sten, men mere som en åbning til at prøve at dyrke og forstå nogle af de fænomener, som giver dig styrke. Når du er færdig med testen, så kan man købe en rapport til ca. 20 amerikanske dollars, som gennemgår i dybden dine 5 øverste styrker. Det vil jeg råde dig til at bruge de 20 dollars på det. Den giver faktisk en rigtig god forklaring på dine styrker. Så opgaven, ganske enkelt, jamen den handler faktisk om, at du enten går online og tager den her test selv, eller du måske gør det, som jeg faktisk anbefaler rigtig mange mennesker at gøre, som gerne vil forstå styrker i andre. Det kan være en leder, som gerne vil forstå styrkerne hos sine medarbejdere, eller for den sags skyld en medarbejder, som gerne vil forstå dem hos sine kollegaer. Det allerbedste det er selvfølgelig at tale om det, men inden man kommer i gang med at tale om de her ting, så kan nogle af de her profiler faktisk være en rigtig god hjælp. Når du går ind og tager testen, så i stedet for at du svarer for dig selv, så prøv at tænke spørgsmålene som en vurdering af Hans, Peter eller Paul. Prøv at gå ind og forestille sig, at det nu er dem, der svarer. At du er altså i deres sko, og du skal forholde dig til, hvad tror du, at de vil sige? Hvad tror du, de vil svare på spørgsmålene? Og den øvelse er en rigtig god øvelse til at prøve at se verden igennem andres øjne. Verden forstået som det, der motiverer dem. Det, der giver dem styrke. Den øvelse er rigtig god til at prøve også at forstå og gå måske mere i detaljen på at forstå de faktorer, som du som leder eller de faktorer, som du som kollega kan aktivere. Så at sige de knapper, du kan trykke på hos dig selv, eller for den sags skyld i den her sammenhæng hos andre, der gør, at de måske føler mere styrke. Så tag testen www.viame.org, svar for dig selv eller svar for en anden, og tag resultatet ud og prøv at vurdere og tænke over, hvad betyder det egentlig? Og hvad kan du gøre for, hvis det er i din egen sammenhæng, aktivere flere af de styrker i din hverdag? Eller hvad kan du gøre for dine kollegaer, for at de får nemmere ved? Hvilke rammer kan du skabe? Hvilket samarbejde kan du etablere? Hvordan kan du tale med dem om på en måde, der gør, at deres styrker kommer i spil? Husk på, målet er her ikke nødvendigvis at gøre dem gode til det, men simpelthen at tale om de ting, der giver dem styrke. Det er ikke ensbetydende med, at vi skal negligere problemstillinger eller fjerne fokus for det, der ikke fungerer. Det skal vi også. Men det her handler om at blive rigtig god til det, der giver styrke. Så skal vi nok fokusere også på de ting og forstå de problemstillinger, der gør det vanskeligt for os. Men nu handler det om at forstå styrke. Så gå ind på www.viame.org, svar på testen. God fornøjelse.